Så træner vi lige lidt videre med sit. Kom, kom. Og sit. Ja. Kom, kom. Og sit. Dygtig. Dygtig. Alle skal sige det. Dygtig. Ja, det var godt. Så får I gået videre. Ej, det var godt. Ej, det var godt. Ja, det var flot. I er bare så gode. Kom, kom. Kom så. Kom, kom, kom. Det var godt. Nogen er allerede i gang. Det var godt, vi er. Kan I sit? Vi smilte, der sad der. Kan I sit? Dygtig! Var I gode? Det var flot! Ej, var I gode. I er så gode.